Flotte bukser. Virkelig startsignal til start nummer 7. Det er Lykke Harms, og hun rider på Camilo Signe. Nede på banen har vi nummer 8, Sofias Wilson, og start nummer 9, Jost Martins. På opvarmningen er det nummer 10, Selma Ring, og nummer 11, Sabrina Brinkmanns. Ja, men så vil du sende til Helle. Du prøver at se, om du kan filme hende, mens du sidder deroppe. Og din mor vil jo gerne prøve at filme billeder. Ja, hun får fint, når du får. Ja, hun kan ikke vente. Og hun kan også blive mor.